God aften, og så er vi i gang med, man kan godt sige, en lidt ekstra udgave af På Hat med Henning, men det skyldes, at i onsdags, det havde vi lidt tekniske problemer med et af vores kameraer, så vi må til at lave det lidt om her. Så. Men emnet, det er mindre skældud, mere overskud. Og den overskrift, den fangede mig. Hvad er det, hvordan skal det forstås? Hvordan skal egentlig forstås, Line? Jamen, det skal forstås på den måde, at hvis vi som forældre kunne lade være med at skælde vores børn ud, så ville vi få mere overskud. Men så er det udfordringen, den ligger jo så bare i det at lade være med at skælde ud. Og det oplevede jeg også på min egen krop, at desto mere jeg faktisk fik at vide eller hørt, at det var forkert at skælde mine børn ud, desto sværere synes jeg faktisk, det var at lade være med at skælde mine børn ud. Okay. Ja, så der lå jo selvfølgelig noget arbejde der for, at jeg kunne få det overskud, som jeg gerne ville have. Mm. Ja, og det er jo netop det der overskrift på et workshop som dig, og du Reimer i overholder. Og det gør I jo på Soul Café i Jernbanegade torsdag den 7. Hvad har fået jer til at bringe jeres viden ud til flere familier, så det er møder? Jamen, Lina og jeg, vi arbejder til dagligt med møder og om at rådgive forældre, hvordan de kan få mere overskud i hverdagen. Lina arbejder meget med selvværd og spejling, hvor jeg er ekspert i sensitive børn. Jeg har selv to særligt sensitive børn. Vi har begge to oplevet, som Line har fortalt, på egen krop, hvad forskel det gør i ens hverdag, når man skruer ned for, du skal, og jeg vil ikke have, og hvor mange gange skal jeg sige, og jeg er træt af, at den jeg altid ligger på gulvet. Alle de der hårde, nedbrydende kommandoer, som vi har med i rygsækken for vores egen barndom, det er i hvert fald ikke noget, der bygger børn op, men tværtimod har det den modsatte effekt. På særligt sensitive børn, som mærker stemninger, hvordan vi alle sammen har det, der oplever jeg, at skælde ud, det er faktisk noget, de mestrer selv at gøre. Mm-hmm. Hvis de har gjort noget, som er forkert, så ved de det godt selv, og de bebrejder sig selv rigtig meget, så de ikke kommer derhen en anden gang. Hvis vi så oven i hatten ikke kan rumme det, de har gjort forkert, og derfor bliver presset af det selv som mor, og skælder dem ud over det, så vælter verden. Altså, så kan de slet ikke, så gør de alt for at rumme deres følelser, og deres, for ikke at bryde sammen. Og så trænger, altså selve budskabet trænger faktisk ikke ind. Det eneste, de kæmper for, det er at redde sig selv, hvis man kan sige det sådan. Nu er vi inde på det sensitive der. Hvordan ser man på et barn, om det er mindre eller mere sensitivt? Det er en psykolog fra USA, der hedder Elaine Aron, der har ligesom er mor til det her begreb, hvis man kan sige det sådan. Og hun har lavet en test, så man kan få en indikation af, hvorvidt ens barn er særlig sensitiv eller ikke. Der er mange forskellige indikationer af, om man er særlig sensitiv eller ej. Det kan være, man kan være fysisk sensitiv, man kan være personligt sensitiv, socialt sensitiv, man kan sågar være spirituelt sensitiv og ideologisk sensitiv. Og det er sådan nogle lidt fluffy begreber, mm-hmm. Men sådan noget som at have et barn, som altid fryser, hvor fingrene de bare altid er iskolde, og det er stort set lige så snart, at temperaturen er under 10 grader, så fryser man udenfor. Og det kan også være lige snart, at temperaturen er over 25 grader, så er det for varmt. Så er man fysisk sensitiv over for kulde og varme. Og jeg har da en datter, der er til at spørge, mor, hvad synes du, der er værst at fryse eller at svede? Hvor jeg selv jeg har det ikke godt med varme. Så jeg sidder altid i skyggen med en parasol, når jeg er sydpå. Jeg holder mig ikke fra at rejse, men jeg er god til at skærme mig. Så det er forskellige indikatorer. Nogle har svært ved at tage strømper på om morgenen, at syningen ude i veterne irriterer. Nogle synes, at kobberbukser krasser. Altså jeg har selv en søn, der allerhelst vil have joggingbukser på hele døgnet rundt. Også om natten. Så vil sige, så kan jeg også være en form for sensitiv, fordi jeg kan, det der kopper bukser, der krasser, det bryder jeg mig heller ikke om. Og det man kan jo, hvis det er det eneste,
Jamen, så kan man sige, så er du ikke særlig sensitiv, så er der bare et område, hvor at, det rent føles berøringsmæssigt, ja, der. Men hvis der så er rigtig mange områder, så kan man gå over og sige, så er man særlig sensitiv. Og det er faktisk 20% af alt levende på denne jord, der er særlig sensitiv. Hvor meget berører det nervesystemet at være sensitiv? Har I noget forskning på det, eller? Nej, der ligger ikke decideret. Det er i hvert fald ikke noget, jeg har kendskab til, hvor meget og hvor lidt. Men det er en personlighed, som at man har et meget følsomt nervesystem, så andres sindsstemninger går lige ind. Hvis forældrene skændes, så spiser barnet ikke til aftensmad, fordi det tager alle følelserne på sig. Men rent, når vi snakker skæld ud, der tænker jeg, at lige så snart man kan stoppe den skæld ud i hjemmen, så får man nogle meget bedre glædesvilkår, hvis man kan sige det sådan. Men hvordan får man så børn til at høre efter uden at skælde ud? Det må jo også være et vidt begreb. Mm. Ja. Ja, men det er det, og det er jo det, vi er jo simpelthen så forskellige som forældre, og børn er så forskellige, som de er. Så derfor så er der jo ikke sådan bare en decideret løsning, at så skal man gøre sådan her. Men man skal kigge på selve situationen, og så kan man lære noget ud af den situation, man så lige står i med børnene. Og det er jo også noget af det, jeg har arbejdet med mig selv og arbejdet med mine kunder. Altså det her med at ture og kigge ind i sig selv og reflektere over nogle af de ting, som man selv har med sig i sin egen bagage. Fordi jeg i hvert fald også kom til at gøre nogle ting med mine børn, hvor jeg tænkte, okay, jeg kunne nærmest se nogle situationer i mit eget liv. Det kunne fx være, at jeg havde rigtig svært ved, at min søn, han sådan om aftenen gik over til naboen og spurgte, om deres kammerat kunne lege, for eksempel, eller hans kammerat kunne lege. Og jeg kunne godt mærke, at jeg havde jo i min bagage opdraget, der havde jeg faktisk en, man går ikke over til naboen klokken 6, fordi der er det spisetid. Så jeg havde oftest lyst til at begrænse ham i at gøre nogle ting selv. Og derfor så kom jeg faktisk til sådan at styre ham rigtig meget. Ikke? Ja. Og det gav mig også nogle udfordringer med ham, fordi han blev lige pludselig den der dreng, som ikke ville høre efter, og bare gjorde, som han havde lyst til. Og det udfordrede virkelig mig, og derfor så havde jeg virkelig brug for at kigge ind og så sige, hvor har jeg det her med fra? Skal jeg forstå det sådan, det er indelukkethed for omverdenen, han sådan tager det her? Jamen, altså, jeg var meget generet, og jeg har også haft rigtig lavt selvværd. Så det, han viste mig, det var jo lige præcis, mor, kom lige lidt mere på banen, kom lige lidt mere på scenen i dit eget liv. Og det var rigtig svært at rumme for mig på det tidspunkt, fordi jeg var, som jeg var dengang. Og blev lidt mere moderne. Ja, jeg vil sige, at jeg blev meget mere modig, og jeg har jo fået et selvværd, som jeg ikke troede var muligt at få. Og det er jo i bund og grund ham, der har inspireret mig til at være lidt mere mig selv i bund og grund. Så, ja. Nu har jeg jo lagt mærke til nu her, de gange jeg har snakket med dig, du er meget smilende. Ja. er det en udligning fra det, at du har fået mere overskud? Det kan man jo godt tro, det er, men jeg har faktisk altid været smilende udadtil, og så indeni har jeg faktisk ikke altid følt mig så godt tilpas, som jeg udadtil så ud til. Så mange gange så er det jo nogle ting, vi kan tage på os for at skjule os selv lidt. Og en af de ting, som jeg gjorde, det var lige præcis, at jeg tog det her smil på mig, fordi det kunne ligesom sådan, det kunne ligesom redde mig i forhold til, at jeg var nem at komme i kontakt med, fordi jeg nu selv var generet, og at jeg ikke selv gik til folk. Smidte det af på jeres børn så? At være smilende. Ja. Jamen, lige omkring og det. Og imødekommende. Smilende og imødekommende. Altså, jeg tænker jo, jeg har jo hørt den der med, det der sure hoved, det gider vi ikke se på, ind på værelset. Mm. Nu har jeg altid været meget smilende, så det var desværre for min søster, den hun fik med i bagagen. Men så tænkte jeg jo modsat rettet. Jeg er også selv sensitiv, så jeg kunne jo godt mærke, hvad der blev sagt, og vidste jo godt, hvad der blev ment. Så kunne jeg jo godt regne ud, hvis jeg smilte. Jamen, så var der en chance for, at mor og far kunne lide mig bedre end hende. Mm. Altså, det er jo sådan et spil, der kører hele tiden. Mm. Og så til det der med en spisesituation, hvor vi sidder i derhjemme. Jeg tror rigtig meget på, at børn, de er eksperter i deres eget liv. Og jeg arbejder til stadighed på at slippe kontrollen. Eksempelvis, vi sidder, der er kernemælk på bordet, og min datter tager fat i kernemælken og skal til at tage den, og så siger jeg, det skal huske lige at ryste kernemælken. Og så siger hun, hvorfor det? Jamen, det er fordi,
at det siger mormor. Ja, altså jeg kan bare huske, at det har jeg altid fået at vide. Så siger jeg, at det er vist nok noget med, at det skiller ind i. Det er noget med, at der er noget, der ligger sig ned og noget andet, og så ryster man, så gør det det ikke. Mm. Jeg ved faktisk ikke, om det er sådan mere. Mm. Og hun kigger bare på mig, som om jeg er faldet ned fra himlen. Mm. Og så ryster hun mælken. Og så sidder jeg simpelthen og slår mig selv oven i hovedet og tænker, hvorfor skal jeg blande mig? Hvis hun nu hældte det der splatmælk op og kunne se det skille i hendes glas, var der så en større chance for, at hun ryste næste gang? Eller en chance for, at hun spurgte mor, hvorfor ser det sådan ud? Det er nok det sidste. Og dermed være åben for, i stedet for at foregribe begivenhedens gang, og så ligesom være den der kloge og bedre vidne, hvor de bare hele tiden tænker, nu skal jeg kernemælse ryster imellem, fordi de siger mor, for det siger mormor. Ja. Det lærer man jo ingenting af. Nej, det er rigtigt nok. Men på den anden side set også, så kan du sige, hvis du skal kernemælse, så kan det jo være, at det var en god idé at ryste den. Jamen, så er det ikke noget med, at du skal. Så er det bare en god idé, rigtigt, ikke? Det er rigtigt, men er vi så ude i manipulation? Mm. Ja. Det er måske ikke så meget det der med, hvad man skal og ikke skal gøre, men mere det, at børnene kan drage nogle erfaringer selv. Men også, at det, der er det vigtigste i det her, det er jo, at når jeg kan mærke, at jeg har den her stemme af min mor eller min far, eller hvem det nu kan være, det kan også være min lærer, der har sagt noget til mig i sin tid, så er det mere det at kigge på, okay, når det er der, jeg har det fra i bund og grund. Fordi at mange gange, så giver vi bare ting videre, som vi tror er sandheden i bund og grund. Så det vil sige, at man skal selv lade børnene få erfaring med ja, undskyld udtrykket, de dumheder, der bliver begået. Og gode ting. Ja. Der er jo ikke noget, altså det er jo ikke en tilfældighed, den der med, at man lærer af egne fejl, at den er kommet. Nej, det er rigtigt, fordi så man bliver jo klogere så. Ja. Så hvis man nu for eksempel står sådan, og man skal over vejen, så vil jeg jo aldrig bare lade mine børn løbe over vejen. Altså, så vil jeg jo ligesom at tage ansvar for det først og sige, jeg ønsker jo ikke, at mine børn skal køres ned, så derfor så tager jeg dem lige i hånden. Men det er jo ikke ens betydende med, at jeg behøver at fortælle dem, hvor farligt det er ude i verden, fordi det skaber en masse frygt i de her børn jo. Så der er to måder at opdrage på, i den måde, jeg ser det på. Og den ene måde, det er igennem frygt, og den anden, det er igennem tillid. Ja, og så kommer man ind på en sætning også. Hvordan sætter man grænser på en kærlig og støttende måde? Og det kan man jo netop sige ved at gå gæren i går, altså man støtter dem. Ja, lige præcis. Man viser dem vejen. Altså på den måde, at mor hun ønsker ikke lige, at de skal køre ned, så derfor så tager jeg simpelthen bare fat i deres hånd, og så går vi over vejen. Altså, og så viser jeg jo hele tiden et eksempel på, at jeg kigger mig for. Altså, så på et eller andet tidspunkt, altså jeg, for eksempel havde jeg min mindste søn, han siger, mor, hvorfor siger du egentlig altid godmorgen til alle dem, du møder? Altså, det undrede ham sådan. Så siger jeg, det gør jeg, fordi at jeg godt kan lide det, og så fordi, at så får jeg også tit selv et godmorgen tilbage. Og det gør mig glad. Så nu er han begyndt at sige godmorgen, når han møder nogen. Det gjorde han specielt lige, da han startede i børnehaven for eksempel, der synes han, det var helt vildt sjovt at sige godmorgen til alle sammen, fordi han havde set, hans mor gjorde det. Så det var bare sådan et eksempel på, hvordan man kan inspirere sine børn til at gøre nogle ting. Jo, så tænker jeg på, hvis vi går tilbage i går, altså du tager børnene i hånden, og I skal over en fodgæng overgang. Det vil jeg jo gøre på en anden måde. Det vil jeg sige, hvad er det, man skal, når man skal over bagen? Det kan man også. Hvad har vi snakket om? Fordi så får de lov til at være bestemmende. Er det ikke også en måde, man gør på en kærlig måde? Det er en rigtig, rigtig god måde at gøre det på. Altså at inddrage børnene, så de føler, at de er en del af det at være en familie. Ofte så er det, jeg møder rigtig mange, og det sådan har jeg også selv haft det, at jeg har haft den her overbevisning med mig, at jeg er den voksne, jeg ved, hvad der er rigtigt, og hvem, at den, der har ret, det er faktisk mig, fordi jeg er voksen. Men sådan ser jeg det ikke. Altså, jeg er faktisk blevet nogle gange overrasket, hvor meget jeg kunne lære af mine børn også. Sådan at det ikke kun er den ene vej, men at vi faktisk kan lære noget af hinanden. Skal man så huske at sige til børnene, det var godt sagt, nu har mor lært noget? Det gør jeg i hvert fald. Det gør jeg også. Jeg siger tak til mine børn også. Ja. Og jeg kan se hver gang, jeg siger det til mine børn, og fortæller dem, hvad det er, de har lært mig, så vokser de 10 cm af glæde og stolthed. Ja. Det kan jeg godt. Ja. Og netop, ikke for at vende tilbage til fodgængerovergangen, men hvordan lærer man børnene at overholde regler, og så de gør det af lyst? Mm. Hvordan bærer man sig med det? Ja. Det er et svært område. Ja.
Men det er jo sådan, at der er jo altid noget, vi har lyst til. Og det er i hvert fald også det, jeg oplever i min familie. Hvis jeg tvinger mine børn til at gøre noget, så mister de lynhurtigt lysten til tingene. Men hvis jeg inddrager dem og får dem ligesom til at sige, hvad er det egentlig, de gerne vil hjælpe med i familien, jamen så er de lynhurtigt med på, at den ene vil gerne, hvad hedder det, dække bord, og den anden vil gerne, det kan være at tage af bordet, eller der er jo så mange muligheder for, at de kan hjælpe hjemme børnene. Men det, der er det vigtigste, det er jo lige præcis, at det er af lyst, at de gør det, fordi så vil de rigtig gerne hjælpe. Så er der faktisk ingen grænser for, hvor meget de vil hjælpe til. Så kunne jeg godt, ja. Både lyst, men jeg tænker også, nu har vi, vi har også pligter derhjemme. Men jeg inddrager børnene og spørger. Nu eksempelvis har vi en vogn, hvor de kører med flasker og viser over i genbrugsstationen. Og så, vi starter så søndag aften, og så siger jeg, i den her uge skal vi have tømt flasker og viser, hvornår kan det passe ind i jeres program? Og så siger den ene, onsdag vil være fint for mig. Og så siger den anden, ja, det er fint, der skal jeg heller ikke noget. Og så spørger jeg så Jessica, vil du hjælpe med flaskerne, eller skal Jamie fortsætte med kun at gøre det? Fordi jeg er bevidst om, at hun er særlig sensitiv over for lyde, og har på et tidspunkt ytret, at hun bryder sig ikke om, når flaskerne rammer ned i containeren. Den der lyd, den går ondt ind i hendes hoved. Så siger hun, det er ikke så slemt mere, mor. Ja, vi gør det bare sammen det hele. Ja. Så er hun jo blevet hørt, ja. Og de er blevet hørt. Og de er blevet, ligesom hvis det var min mand eller min mor, der skulle gøre det, eller en veninde, så vil jeg jo også tage en dialog omkring det. Hvis vi skal have orden de og de ting, hvad kunne du tænke dig, hvad kunne jeg tænke dig, hvornår kan det passe os? Så taler vi med ligeværdighed, og vi fordeler opgaverne. Og ligesom Line siger, jamen jeg ved jo ikke, hvordan deres uge ser ud inde i deres hoveder, så derfor kan jeg kun behandle dem, som jeg vil behandle et hver anden menneske, som jeg elsker. Så er det jo en ting, som der er mange, de hader som pesten. Det er for det larmemaskine i hånden, der siger støvsuger. Nu ser vi ude ved dig, Line, men du har ingen tæpper på gulvet. Men hvad så med at vaske gulvet? Er det dit opgave, eller er det børnene, der har en opgave der også? Eller hvordan ser det ud? Nu er det jo mig, der har valgt, at vi skal have sådan et stort hus, og at der skal vaskes gulv, og de gulv så skal vaskes på en speciel måde. Ja. Så det er jo mit ansvar i bund og grund. Det kan jo aldrig være børnenes ansvar, at de skal vaske de gulv, som jeg har bestemt, at det nu skal se ud. Men de har jo altid en mulighed for at hjælpe, hvis de gerne vil, og de vil faktisk gerne hjælpe. Ja. Men der er jeg så også sådan, at jeg vil faktisk gerne selv gøre det. Og det er også nogle af de ting, som man skal kigge på, fordi hvad er det, man gerne selv vil gøre, og hvad er det, man gerne selv vil stå for? Så er der så mange andre ting, som jeg vil elske at have børnene bidrage med, og det kan fx være i køkkenet og hjælpe med at lave mad. Der er skræl kartofler, skræl gulrødder. Ja, hvad de nu har lyst til. Det er jo også så, noget, der er mange, der er her. Så det skal man op og sprykke, hvor jeg får sensitive. Ja. Noget, der har været grænseoverskridende for min kæreste hjemme hos os, det er, at efter vi er gået over og bruger mere og mere den her lystbetonede adgang til, eller indgang til ungerne, så det er ofte Jessica, der gerne vil dække bord, og så sætter hun, i at gå ud og finde nogle fine blomster med små vaser, og det bliver så fint, og hun gør det så flot. Og Jamie, han elsker at lave mad, så det er tit ham, der står for det. Men så når der skal tages ud af bordet, eller der skal sættes i opvaskeren, så er de væk. Mm. Og så er det så, kæresten siger, hvordan har vi det med, at de ikke gør tingene færdige? Mm. Og så siger jeg, jamen, jeg har det fint med at rydde op. Mm. Jeg vil gerne sætte i opvaskeren, jeg vil gerne rydde af bordet. I dag, det kan godt være, at på et andet tidspunkt en anden dag, at børnene har lyst til det, eller at jeg har lavet maden, og vi så finder en anden arbejdsfordeling. Ja. Men i dag har jeg det fint med det. Og det er alt sammen sådan noget som det workshop, det skal I snakke om, hvordan og hvorledes gør man hjemme, og hvordan bliver man bedre. Ja. Men så er der en anden ting her, og det er jo, at sensitiv, det har nu du været inde på flere gange, der er nogen, der er mere eller mindre, så to ord, som jeg sådan set har stusset lidt over, introverte og ekstroverte. Ja. Hvordan skal det forstås? Det var Jung for mange, mange år siden. Hvad var han? Psykolog også? Mm. Lidt efter Freud,
så har Jung i hvert fald lavet en teori omkring, der er fire former inden for hans teori, hvoraf to af dem er introvert og ekstrovert, og jeg kan ikke lige nu huske, hvad de to andre hedder. Men introvert og ekstrovert, det betyder, hvis man er ekstrovert, så er man udadvendt, og hvis man er introvert, så er man indadvendt. Og det betyder, at den ekstroverte lader op for energi, for overskud ved at være sammen med mennesker, ved at kommunikere, ved at have det sjovt sammen med en masse mennesker. Kan man så sige, at jeg er en form for ekstra? Det ved jeg ikke. Fordi jeg er jo nyhedsopsøgende og vil gerne vide en hel masse. Ja, du kan sagtens være introvert med en ekstrovert profil. Det kommer an på, når du ligesom, når du føler, at nu har du fået for meget, har du så brug for at gå i storcentret for at blive ladet op, eller har du brug for at lukke døren og sætte dig ind med dit fjernsyn eller med en bog for at lade op. At det ligesom forskellen ligger i, hvor man får overskud igen, ud over at sove. Det skal vi jo altså. Så det er det introvert og ekstrovert. Og hvis man er særlig sensitiv og tilhører de her 20% af, lad os så sige, befolkningen, der er der så ud af de 20% er 70% introverte, og det er kun 30%, der er ekstroverte. Så derfor så forbinder man ofte sensitive mennesker med nogle stille, indadvendte typer. Men jeg er særlig sensitiv, og jeg er ekstrovert, og jeg er også nyhedssøgende. Så det vil sige, at jeg lever i det, man siger. Jeg har foden på speederen, samtidig med, at jeg har foden på bremsen. Min hjerne, den siger, oplev, spændende, vil en masse nyt. Gang i en hel masse ting, og min krop, den skriger på pause, ro, balance. Og man kan sige, en bil, der bliver kørt både på speederen og bremsen, den holder ikke så længe. Så jeg skal passe rigtig meget på mig selv, for ikke at få stress. Og så kan man jo gå ind i går, altså det er jo igen delt op, fordi så har du nævnt to ord. Orkidébørn, mælkebøtterbørn. Orkidébørn, det er jo, altså det ved man, OCD, den skal passes på, den er følsom. Hvor mælkebøtten går, den er ikke til at udryge. Ja. Er det sådan, det skal stås med hensyn til børn også? Det er lige nøjagtigt det, som vores workshop lægger op til. Det er den der med, når du dropper skæld ud, jamen så skærmer du dine børn mod at bryde dem ned. De ved det godt i forvejen, hvis der er noget, der er gjort forkert. Så derfor så hjælper du dem med at blomstre. Du bygger dem op, ligesom man bygger en orkidé op. Det er noget med kogt vand, og altså, der er mange specielle ting, der skal til for, at en orkidé folder sig ud i fuld flor. Det var svært at sige. Og det er det samme med sensitive børn. Hvis de bliver skærmet og opdraget rigtigt, eller kommunikeret med korrekt, jamen, så folder de alle deres stærke sider ud. Kreativitet, stor intelligens, meget følende, intuitive. Fantastiske mennesker at være sammen med. Og så er det jo også det, at når man så lige præcis finder ud af, hvordan man ligesom skal være sammen med de her børn, så bygger man jo også deres selvværd op, og så kommer man heller ikke sådan en situation, som jeg for eksempel sad i, at jeg har en rigtig god barndom, men jeg fik alligevel et lavt selvværd med mig, fordi jeg ikke helt følte, at jeg var god nok. Og det gjorde jo, at jeg så fik de her udfordringer med mine børn, da jeg fik dem, fordi at jeg selv havde et lavt selvværd. Så derfor så det at begynde at arbejde med sig selv og sit eget selvværd, og finde ud af, hvad var det egentlig, der gjorde, at jeg havde det så svært, gør faktisk, at vi kan hjælpe, og vi kan støtte vores børn. Så, og så, hvad hedder det, når vi bliver så meget mere bevidst om tingene, jamen, så finder vi også ud af, at der er faktisk ingen grund til at skille vores børn ud. Vi kan faktisk få dem til at gøre, hvad vi vil, bare ved at snakke til dem. Ja, nu det her, det er baseret på børn, hvordan man behandler dem. Men så tænker jeg på alt det sensitivitet, som der bliver snakket om. Hvis man så snakker lidt mere voksne, mand, kone imellem, kan I så ikke være med til at redde ægteskaber, hvis man bruger det også? Jo, bestemt. Helt sikkert. Ja. Det er, man kan sige, at man bruger det over for børn, og nu med skæld ud, men man kan jo lige så vel bruge det i kommunikation generelt med andre mennesker. Ja. Nedbryder man, eller bygger man op? Altså, der er ingen tvivl om, at mit ægteskab, det har blomstret fuldstændig op, efter jeg er begyndt at se anderledes på mig selv i bund og grund. Så jeg har fået et helt andet familieliv af at arbejde med mig selv, og,
at blive klogere på mig selv igennem mine børn. Altså at tage de udfordringer, jeg har fået. Man siger mange gange, jeg ved ikke hvor mange gange, men jeg har oplevet det på enkelt gange, hvor det er kone, der simpelthen skælder manden ud hele tiden. Nu har han ikke gjort sådan. Ikke? Mm. Men hvis man så går ind og bruger de værktøjer, som I har der, det må jeg være med til, at det giver et bedre forhold, at de bliver mere åbent over for hinanden også. Ja. Det er jo det, vi siger. Vi siger, mindre skal ud, mere overskud. Ja. Ja. Og det overskud, ja. det er så simpelt, som det står. Mm. Ingen konflikter. Ja. Alle har det godt. Ja. Vi har mere overskud. Når man ikke hele tiden bliver trynet, når man ikke hele tiden føler sig, det var ikke godt nok, det jeg gjorde der, eller ej, skulle jeg have gjort det på en anden måde? Åh nej, nu er han ikke tilfreds med mig. Eller hun ikke tilfreds med mig, eller hvordan man nu kører. Ja. Jamen, hver gang vi har skældt ud, hver gang vi har svinet den anden til, hver gang, vi har jo begge to været der. Mm. Jeg ved udmærket godt, hvordan det føles. Men så ligger der bare sådan en dyne over hjemmet, og det kan tage et døgn at komme ud af det der. Og det giver bare ingen overskud. Om jeg går lige en tur, ja, jeg går lige ud i haven og sparker til noget græs, og den anden, og børnene de flygter ud på trampolinen. Man kan ikke finde ud af det. Og så er der bare ingen overskud. Og nu er det weekend. Hvad skal vi lave? Ja, så kan man selvfølgelig fylde den. Man kan jo køre til Legoland, og man kan køre på båd, og man kan. Fordi så opdager man ikke, at der ikke er overskud, hvis man kan sige sådan. Men det er fantastisk at få lov at være sammen uden at skulle noget, og bare kunne være. Så tænker jeg på her, workshopet I overholder der. Nu ved jeg, I har fortalt mig, at det drejer sig, at det er kvinder, der kommer derned. Hvad så en som mig, som mand, hvis jeg var yngre, og jeg havde børn der, jeg godt blive ned og lære noget og åbne mig lidt over for andre. Kan mænd ikke komme med? Jo, men altså, I er da velkommen, også mændene. Men det er, altså, vi har jo baseret workshoppen til kvinder, fordi vi selv er kvinder. Så, men der er ingen tvivl om, at jeg har da haft mænd med på nogle af de foredrag, som jeg har holdt, og de er da sikkert også, eller de er helt klart gået der sted, meget inspireret af nogle af de ting, som vi har haft op. Så, ja, for det må jo hjælpe dem i deres liv videre frem, jo, altså hvordan og hvorledes de skal bebære sig over for, for det kan være en alene far over for børnene, ikke? Så han ikke bliver så easy nogle gange, som man kan blive. Jeg tænker også par. Ja. Altså, det nogle par er bedre til at kommunikere og snakke sammen end andre. Min kæreste og jeg, vi går ofte til sådan noget sammen. Fordi så kan vi snakke om det, vi kan dele det, vi kan inspirere hinanden, vi kan spare med hinanden omkring. Fordi det, ellers så er det moren, der kommer hjem og fortæller. Men det er også tit, og det kunne da godt være, at jeg bliver lidt firkantet, men jeg ser det, at det ofte er moren, der ligesom tager tæten med hensyn til børneopdragelsen og inspiratoren i lige omkring det der hjem der. Ja. Så lige inden jeg skal tage hatten på og sige farvel, så kunne jeg godt tænke mig der, hvor åben skal man være, når man ser dernede i en workshop, fordi der skal jo kunne snakkes. Ja, godt. Så det er ikke noget med at simpelthen lukke sig inde. Nej, altså man kan komme, som man er, altså som jeg plejer at sige. Der er plads til os alle sammen, og der er plads til også de, som har bare lyst til at være med på en lytter, men der er også rigtig plads til dem, som rigtig gerne vil være deltagende og aktive. Men der kommer nogle små øvelser, hvor man kan sidde to og to og lave noget sammen, så det er ikke sådan, at man behøver at skal fylde helt rum med sin stemme. Så, så det er bare med at åbne sig. Ja. Og har I oplevet så, at der kommer nogen, der sådan er lidt indlukket, ikke indlukket, men lidt generet, der ikke rigtig til åbne sig, når de går ud derfra? Så er det faktisk dem, der snakker højest. Ja, på nogle måder, fordi at jeg, som også når jeg har været med i det, fortæller rigtig tit ud fra min egen historie, og jeg har netop lige præcis været en af de her piger, som sad allerlængst nede i lokalet og sad og gemte mig, og tænkte rigtig meget over, hvad det var, jeg egentlig skulle sige, om jeg hele tiden skulle sige noget. Så bare det, jeg fortæller den historie, får faktisk også nogle gange de her lidt mere generede piger til at åbne sig op og fortælle noget om dem også. Så, de skal jo ikke, de bliver jo ikke spurgt eller føler sig tvunget til at fortælle noget. Men det, der giver dynamikken og læringen, det er oftest, hvis der er en, måske lidt mere åben, der deler sin historie, så er der nogle andre, der kan genkende til det. Måske spørge lidt ind, hvad gør du så der, eller hvordan tænker du omkring det? Mere behøver man jo ikke. Altså, det kan godt bare være et spørgsmål til en af de andre deltagere. Det,
det er som Line siger, man skal jo ikke stille sig op foran en forsamling på en 30-40 mennesker. Det er slet ikke der, vi er. Og vil man vide mere og læse mere, så har I en hjemmeside. Det her skønne børn, det vil sige skønne børn. .dk eller sensitiv børn. Det er de øer der. Hvorfor har de ikke ø med? .dk. Og vil man være med, jamen, ned på caféen, Søvl Café, jamen, 44, så skal man lige melde sig til, fordi I skal lige have jeres udgifter delt her. Og der er en mobilpay, og der er et kontonummer, og det kommer på skærmen her nedenunder. Ja. Og man kan finde os, eller ringe, eller sende mail. Altså, vi skal nok hjælpe jer videre. Så det bliver spændende. Mm. Jeg kunne godt tænke mig at komme hjem, men jeg har ingen børn, så jeg har ikke nogen, og jeg har kun børnebørn, og dem er jeg glad for. Yeah. Og de retter mig, så det. Tak fordi vi måtte besøge jer, og undskyld ulejligheden. Og så tager vi den her på og siger tak for nu, og på gensyn.